Vi har lavet en emneopgave om vækst. Og først vil jeg gerne starte med at fortælle om lineær vækst. Det første jeg vil gøre er at bevise sætning 9, som hedder, når x-værdien vokser med delta x, så vokser y-værdien med a gange delta x. Hvilket også vil sige, at delta y er lige med a gange delta x. Vi ved, at f af x plus delta x minus f af x er det samme som delta y. Det kan ses her på tegningen, da man kan se, at forskellen mellem de her to er det samme som delta y. Vi ved også, at f af x er det samme som, eller lige med, a gange x plus b. Det vil altså sige, at man kan sætte a gange x plus b ind på f af x plads. Og det er det, vi har gjort her. Hvor vi så har sagt a af x plus delta x plus b minus parentes ax plus b. Efterfølgende så har vi fjernet parenteserne, og det eneste vi mangler nu er at reducere, hvilket vi har gjort hernede, hvor man så kan se, at delta y er lige med a delta x. Og det kan også ses her på tegningen, at delta x, det er forskellen mellem x og x plus delta x. Og delta y er forskellen mellem f af x plus delta x og f af x. Ja, så det var det, vi viste. Og så vil jeg gerne vise et eksempel på hvordan man bruger lineær vækst. Eksemplet hedder f af x lige med 3x plus 4. Og spørgsmålet går så på, hvis x vokser med 4, hvad vokser y så med? Og løsningen er så, at man siger a gange delta x, fordi det ved vi, at delta y det er lige med a gange delta x. Og hvad y vokser med, det er jo ligesom forskellen. Altså det er delta y. Og så sætter vi den ind, vi ved fra funktionsforskriften, at a er 3, og at b er 4. Undskyld. Sorry, det var ikke det, jeg mente. Og vi ved, at x vokser med 4. Ja. Og så ganger vi det bare, da det står her, at det er det, man skal gøre. Og det bliver så 12. Så det vil sige, at y vokser med 12. Og delta y er så lige med 12. Et andet eksempel med den samme funktionsforskrift, f af x er lige med 3x plus 4, hvor man siger, at hvis f vokser med 5, hvad vokser x så med? Og så har vi igen skrevet, delta y er lige med a gange delta x. Og vi ved, at delta y, da det er det samme som f, da det er det samme som det f vokser med, så ved vi, at delta y er 5. Og det er altså lige med 3 gange delta x. Så dividerer vi på begge sider, så det kommer til at stå 5 divideret med 3, hvilket så er lige med delta x. Og det er løsningen. Så x vokser med 5 divideret med 3. Så vil jeg gerne fortælle om potensvækst. Først vil jeg gerne bevise, hvordan man beregner b. Vi ved, at y1 er lige med b gange x1 opløftet til a. Det ved vi, da f af x, som er det samme som y, er lige med b gange x opløftet til a. Og det man skal gøre, det er, at man dividerer med x1 opløftet i a på begge sider. Og det giver så y1 divideret med x1 opløftet til a, som er lige med b. Og det er præcis det samme, man gør med y2 og x2. Så vil jeg gerne bagefter bevise, at log y2 minus log y1 divideret med log x2 minus log x1 er lige med a. Vi starter med, at vi ved, at y2 divideret med y1 er lige med b gange x2 opløftet til a, divideret med b gange x1 opløftet til a. Det er igen det, vi har heroppe fra.
det vi så kan gøre, så kender vi den regel, der siger, at når der står det samme både i tæller og nævner, så må vi fjerne det. Så går de ud med hinanden. Så det vil sige, at der kommer til at stå y2 divideret med y1 er lige med x2 opløftet til a divideret med x1 opløftet til a. Det næste vi gør, så ved vi igen, vi har en regel, der siger, at når der står opløftet til, både i tæller og nævner, så må vi sætte en parentes udenom, og så bare opløfte den hele til a. Så for at beregne den her, så sætter vi den ind i logaritmefunktionen og skriver log y2 divideret med y1 er lige med log x2 divideret med x1, og det hele er opløftet til a. Så hernede, der er en regel, der hedder, at når den er opløftet til a på den her måde, så må man godt gange den i stedet for, hvilket så er det, vi har gjort her. Og efterfølgende så har vi divideret med på begge sider, divideret med log x2 divideret med log x1 på begge sider for at isolere a. Og det giver så log y2 divideret med y1 divideret med log x2 divideret med x1, som er lige med a. Og der har vi endnu en regel, som siger, at vi må godt splitte den her op, så den hedder log y2 minus log y1 divideret med log x2 minus log x1, hvilket er resultatet, og den er dermed bevist. Så nu vil jeg gerne snakke lidt om potential x. Eksempel. F af x er lige med 2 gange x opløftet til 3. Hvad vokser y med, hvis x vokser med 10%? Vores løsning. K er lige med 10 divideret med 100 plus 1 er lige med 1,1. K opløftet a er lige med 1,1 opløftet til 3 er lige med 1,331. Og så nu putter vi parentes og siger 1,331 minus 1, fordi at det plusser vi op hertil, plusser vi til her. Parentes slut, gang 100 er lige med 33%. Så y vokser med 33%. Jeg vil gerne snakke om eksponentiel vækst. Sætning 10. A er lige med x2 minus x1 noget råd i y2 divideret med y1. B er lige med y1 divideret med a x opløftet i x1. Eller B er lige med y2 divideret med a x opløftet i a. Nej, x2 opløftet i a. A opløftet i x2. Oh my god, okay. Ja, det er rigtig Rabia. Nu vil jeg gerne bevise. Da f af x er lige med b gange a opløftet i x, ved vi, at y1 er lige med b gange a opløftet i x1, og det har vi brugt her. Det samme ved vi med y2. Så vi dividerer dem med hinanden. En regel siger, at vi må sætte parentes om og fjerne b, da de udgør hinanden. Så har vi endnu en regel, som siger, at vi må løfte både x1 og x2 op.
Kan du ikke stoppe nu? Det modsatte af er opløftet til noget er kvadratrod, så derfor gør vi det for at isolere A. Hernede. Sætningen er dermed bevist. Ja. Okay. Yes. Næste bevis er B er lige med y1 divideret med A opløftet til x1, eller B er lige med y2 divideret med A opløftet til x divideret med 2. Y1 lige med B gange A x opløftet, A opløftet til x1, og y2 lige med B gange A opløftet til x2. Og B lige med y1 divideret med A opløftet til x1, eller... Det er fordi, at vi bare, den her sætter vi bare om på den, vi sætter bare A opløftet til x1 om på den anden side, så den bliver divideret med, fordi det er det modsatte af gangen. Det skal lige tilføjes. Ja. Og det er det samme med både y1 og y2. Yes. Og så B lige med y2 divideret med A opløftet til x2. Og den er dermed bevist. Ja, også den er dermed bevist. Godt. Okay, eksempel. Vi har P og Q, og vi skal finde funktionsforskriften. Og løsningen er her har vi x1 og y1 og x2 og y2. Ja. Og så skal vi sætte x2 herind og x1 herind og y2 her og y1 her. Og det bliver så a lige med 3 minus 1 rod i 80 divideret med 5. Og så kan du så se, at roden bliver ved til lige med 4. Og så b er lige med 5 divideret med 4 og så det er 1. Så f af x er lige med 5 divideret med 4 gange 4 og plus x. Ja, og det skal lige tilføjes, at her, der er vi også proppet der er den også blevet proppet ind i den ligning, som vi allerede kender. Og det er derfor, de tal står der. Mm-hmm. Ja, og det var vores emneopgave. Mm-hmm.